Velkommen til. Det her det er en første episode på en lille videoserie af nogle videoer, hvor jeg forklarer omkring Formel 1, forklarer omkring forskellige begreber i Formel 1, forklarer om forskellige elementer i Formel 1, der gør det til, i min optik, verdens fedeste sportsgren. Jeg kommer til at starte ud med i dag og skal snakke lidt om, hvordan aerodynamik fungerer i Formel 1. Og det er aerodynamik med særlig fokus på det begreb, vi kender som downforce. Og for at starte ud med det her, vil jeg lige starte med at præsentere forskellige former for racerbiler, der kan være. Vi kender alle sammen en eller anden form for racerbil, hvad end vi har set Cars med Lynet McQueen, da vi var små, eller vi har hørt omkring Lewis Hamilton eller Michael Schumacher eller et eller andet. Der er i hvert fald mange af os, der kender til racerløb på den ene eller anden måde. Og her har vi 4 meget klassiske eksempler på forskellige former for racerbiler. Øverst til venstre har vi Formel 1-bilen. I det her tilfælde Ferrari. Øverst til højre har vi en Cadillac. Det er det, man kalder en hypercar. Det er dem, der kører Le Mans. 24 timers Le Mans, som man nok har hørt om. Nederst til venstre har vi en McLaren 720S Evo GT3 bil. De kører i samme format som den der Cadillac øverst til højre gør. De kører på de samme baner. Forskellen er bare, hvor Cadillac'en den er bygget til at være en racerbil, så er den McLaren der nederst til venstre, den er bygget som værende en normal sportsvogn, hvor man derefter har puttet eller lavet den om til en racerbil. Og nederst til højre, der har vi en NASCAR. Det er en bil, der udelukkende kører i USA og primært kører på ovale baner uden så mange sving. Og som jeg behøver ikke forklare de store forskelle, for man kan allerede se det visuelt. Hvor kigger vi på den her NASCAR, som er det her 4 biler, der er det nok det, der minder mest om en helt normal bil. Bortset fra, at den har nogle andre dæk, som man kan se, og så har den her bagvinge, som man kan se herover. Og der er ellers ikke så meget andet at komme ind på med hensyn til NASCAR. Men kigger man for eksempel på en McLaren, så kan man se, at den har en kæmpestor bagvinge. Det har Formel 1-bilen også, det har Ferrari'en også, og det har Cadillac'en i den grad også. De har alle 3 store bagvinger, hvor NASCAR'en den har den her lille bitte, det kalder på engelsk hedder den lip, en lille bitte rande, kan man kalde det. Og på de andre biler har de, Formel 1-bilen for eksempel, der er der også en kæmpe stor frontvinge nede foran, som man kan se. Der er en lille bitte frontvinge på en McLaren, og der er en mellemstor frontvinge på den her Cadillac. Og grunden til det her det er relevant med hensyn til bagvingerne og med hensyn til frontvingerne på de forskellige biler, så er det fordi, det er frontvingerne og det er bagvingerne, der gør, at de her biler de er markant hurtigere i svingene, end den her NASCAR den er. Jeg har et eksempel på en racerbane her. Det her det er en bane, der hedder Spa-Francorchamps, der ligger i Belgien, og der bliver kørt Formel 1 på den hvert år. Og hvis man skulle finde ud af, hvilket af de her 4 biler, der var hurtigst på den her bane, så er det i den rækkefølge, jeg har præsenteret dem i. Ferrari'en, Formel 1-bilen, vil være klart den hurtigste, efterfulgt af den her Cadillac Hypercar, derefter McLaren GT3-bilen, og til sidst NASCAR. Men hvorfor er det er sådan? Det kommer jeg ind på lige om lidt, når jeg skal snakke om downforce, og snakke om, hvad det er, der gør, at biler de kan køre hurtigt i sving. Fordi det er nemlig det handler om. Som man kan se, har den her bane en masse sving. Den har hele det her stykke, det blå stykke, som vi kalder for en sektor. En sektor 2 her, som er virkelig mange sving. Og sving 10 og 11 her er virkelig højhastighedssving. Der kan du godt i en Formel 1-bil komme op og køre næsten 280 km i timen gennem de her sving. Og så er det altså vigtigt, at din bil, den bliver ved med at køre rundt i svinget, og ikke lige pludselig skrider den her vej ud, når du prøver at dreje ind i svinget. Og det er nemlig det downforce, det gør. Og for at forklare det lidt bedre, så skal vi kigge på downforce, men vi skal også kigge på det, der faktisk er det fuldstændig modsatte af downforce. For hvis du oversætter downforce direkte til den, så betyder det en nedadrettet kraft.
Og hvis du skal have noget af, der er nedadrettet, så er det modsatte, det er jo opad. Og så kan vi begynde at snakke om opdrift. Og opdrift, det er noget, vi finder på sådan et fly her, for eksempel. Kigger man på sådan et fly her, så ved vi alle sammen, at det, der gør, at et fly det kan flyve, det er selvfølgelig, at der er en motor, der trækker flyet fremad. I det her tilfælde er det en propelmotor. Men også især vingerne, som der er tegnet et udsnit af her. Vingerne er det, der gør, et fly det flyver. Og grunden til, at det gør det, det kommer her. Når et fly det bevæger sig gennem luften, så kommer der luften, den kommer ind her rigtig hurtigt, fordi propellerne og motoren har været med til at få flyet op i hastighed. Når vinden den rammer her, så har vinden to muligheder. Enten så kan den gå hen over vingen, og så gå den her vej, eller så kan du gå nedenunder vingen og gå den samme vej. Men i det flyet, det kører hen ad startbanen med 200 km i timen, jamen så bevæger flyet jo sig med 200 km i timen. Men hvis man kigger på vingen, så fra det første startpunkt herover til det sidste startpunkt, der den vind, der vælger at bevæge sig hen over vingen, den skal bevæge sig med samme hastighed, men den skal bevæge sig et væsentligt længere stykke. Det er, i det her tilfælde er det nogle centimeter. Du kan også hen og have nogle fly, hvor det faktisk næsten er en meters forskel eller mere. Men i hvert fald, vinden, der flyver hen over vingen, skal få lige pludselig en højere hastighed end vinden, der skal ned under vingen. Og det gør simpelthen, uden at forklare en masse faglige termer, at der bliver skabt et højtryk og et lavtryk. Højtrykket, det kommer til at ligge nedenunder vingen. Fordi der kommer ikke til at være så meget. Der kommer til at være ekstra luft, fordi luften bevæger sig ikke så hurtigt. Og så kommer der til at være et lavtryk herovenover. Og hvis man har set vejrudsigter, eller har arbejdet med højere og lavtryk på en anden måde, så ved man, at fysikkens love vil altid gøre sådan, at der skal være lige stort tryk overalt. Så den vil simpelthen prøve at udligne de her tryk. Og det gør den ved at flytte luften fra højtrykket over mod lavtrykket. Men i det her tilfælde, så kan vinden ikke gøre, ligesom jeg lige gjorde, med at flytte luften uden omkring vingene. Det kan den ikke. Så i stedet for, så luften nedfra, højtryksluften nedfra, den skubber simpelthen op på vingen her. I stedet for. Og det er det, der gør, at luften kommer ned fra og trykker op på vingen, og det er det, der gør, at flyet i sidste omgang faktisk begynder at lette. Og så kan vi jo bruge faktisk præcis det modsatte, når vi skal snakke omkring en Formel 1-bil. Fordi hvis man kigger på de her vinger her, som jeg nævnte, vi har en frontvinge hernede foran, og vi har en bagvinge hernede bagved. Kigger man på bagvingen, så kan man godt se, at den er faktisk vinklet sådan her. Faktisk stort set modsat af det, jeg lige har forklaret med flyvingerne. Og nede ved frontvingen her, der er det faktisk det samme. Vinden, den kommer ind, nu tager jeg bagvingen som eksempel. Vinden, den kommer ind her bagfra, og skal enten gå nedenom og op, eller også skal den gå ovenover og op. Og bare det, at bagvingen er vendt sådan, at den presser luften opad, det gør jo også, at al den luft her, der kravler opad, der skal være en kraft. Det er noget, vi kalder for Newtons lov, en af Newtons lov, der siger, at enhver kraft, der er rettet opad, der vil der være en kraft, der retter nedad. Og det er det, vi kalder for downforce. Og i det her tilfælde, der skal luften, der bevæger sig nedenomkring bagvingen, den skal bevæge sig markant hurtigere end luften, der skal bevæge sig ovenover bagvingen. Og der sker der det modsatte. Der bliver der skabt et højtryk hen ovenover vingen, og et lavtryk nedenunder vingen. Og det gør, at i stedet for, at vi får opdrift, får vi her neddrift, kan man kalde det, eller på engelsk downforce, som gør, at hele bilen, den bliver trykket ned i jorden. Den bliver trykket ned bagfra, og den bliver trykket ned forfra i jorden. Og hvorfor er det her relevant? Hvorfor kunne man ikke bare lave en bil, der ikke havde de her vinger? Hvorfor er en Formel 1-bil hurtigere end en normal bil? Og det er simpelthen fordi, at når du kører rundt i et sving, og du har en bil, den har det man kalder et masse-midtpunkt. Det er der, hvor den vægtfordeling gør, at der er mest masse af bilen.
den vil højst typisk ligge lige nedenunder køreren i midten af bilen. Nu kan man ikke se det, fordi man kigger forfra, men sådan cirka her omkring. Og i det, at vi har en frontvinge, som gør, at bilen bliver trykket ned i jorden, og hvis en Formel 1-bil den kører hurtigt nok, så kan den faktisk køre på hovedet, fordi den skaber så meget downforce, at den bliver trykket ned i jorden. Og det samme gør den med bagvingen. Den trykker også bilen helt ned i jorden. Så når køreren han drejer rattet og skal fortsætte rundt i svinget her, så det, at bilen den bliver trykket ned i jorden, det gør simpelthen, at ligesom når du har en bil, der kører på is. Hvis du kører en bil, der kører på is, og du ikke vejer ret meget, så kan du bare skubbe den bil, eller dig selv, skubbe på is, og så fortsætter vedkommende bare med at glide. Hvorimod, hvis du tager en ting, der vejer lidt mere, så kan den ikke glide lige så meget. Og det her, det gør simpelthen, at i det bilen bliver trykket ned i jorden, så kommer bilen faktisk til at veje mere i den forstand, at den bliver sværere at skride rundt op oven på asfalten. Så det, at vingerne de trykker bilen ned i jorden, det hjælper simpelthen bilen med at dreje rundt i svingene. Noget andet, der også hjælper med at få bilen til at dreje rundt i svingene, det er dækkene. Dækkene er helt specielle i Formel 1. Du finder ikke nogen motorsport, hvor dæk betyder så vanvittigt meget, som de gør i Formel 1. Og det er det, jeg vil komme ind på i det næste afsnit af den her lille miniserie. Fordi dækkene, det er noget, der ikke altid har været sådan, som det er. Det er noget ret nyt inden for det der med teknikken, der ligger bag dækkene. Fordi al den kraft, som bagvingerne og frontvingerne, de genererer for at få bilen til at dreje, hvis ikke der var nogen dæk, der kunne holde til den kraft, så vil bilen bare skride, ligesom man gør på is, fuldstændig lige ud, uden overhovedet at kunne dreje. Så det er i næste episode, jeg kommer til at forklare lidt om det. Og indtil da, så begynd at se noget Formel 1, eller læs mere om det. Det er virkelig spændende. Og så glæder jeg mig til at forklare jer omkring dæk i Formel 1.